Men nu skal det handle om håret og den sol og sommer, vi går i møde. Faktisk dræner både vinterkulden og sommeren dit hår for fugt, og i det næste indslag kan du se, hvordan dit hår skal plejes. Moden siger stærke kraftige farver til dit hår, og TV og ugeblad buner med reklamer for diverse stylingprodukter. Men hvor sundt er det egentlig for dit hår? I stedet for at bruge dine normale hårfarver med ammoniak, der splitter hårstråene og udtørrer den, råder ugebladet i form deres læser til at bruge hænder, der plejer at give håret glans. En god shampoo skal være både fugtholdig og proteinrig, men deklarationen kan ofte være det rene volapyk for køber uden doktorgrad i kemi. Vi har derfor været ude og høre frisør Ole, hvad de mener er en god shampoo. Hvad mener du er en god shampoo? En god shampoo er en shampoo, som opfylder hårets behov og hovedbund. Det er en, der ikke får dit hår til at klaske nogen af bukken og se fedtet ud, eller få det til at se fuldstændig tørt ud. Går I efter et bestemt mærke? Ja, her i salonen bruger vi System Professional. Det er bygget op over et koncept, hvor du kan krydse det på vækste på kryds og tværs. Har du et fedtet hovedbund og et tørt hår, så kan du så få en shampoo, der stiler efter det. Og vi har så kurer her i salonen putter i, og så kan man følge op derhjemme med det. Hvad kan man gøre for at beskytte håret om sommeren mod sol og saltvand? Først og fremmest kan man jo tage en kasket på. Men ellers så har vi også System Professional kører op en solserie til håret. Og der kan du putte gelé i, eller solfilter i, eller solfilter spray. Og så er der shampoo, der fjerner saltvand og går ind og plejer det bagefter også. Der er også solfilter. Okay. Er der nogen forskel på, hvilke hårkurer man bør bruge, hvis man fx har tørt hår frem for fedtet hår? Ja, det er der. Hvis du går ind og har en utrolig fedtet hovedbund og dermed fedtet hår, så går du igen og bruger ind til tørt hår og tørt hovedbund. Så bliver dit hår jo bare endnu mere fedtet. Så det er der. Ja, man skal ligesom gå ind og se, hvad har jeg? Er min hovedbund fedtet, eller er min hovedbund tør? Er mit hår farvet, altså kemisk behandlet, permanent det også? Så kan du jo så ind og bruge ind til kemisk behandlet hår. Eller så kan du også have et virkelig meget, meget ødelagt hår, så skal du også ind og have nogle endnu mere plejende produkter. Så det er der helt klart forskel på. Har du set nogle virkelig slemme eksempler på ødelagt hår? Ja, vi har mange, der kommer ind, der selv har været i gang derhjemme og leger frisører. Og det er ikke altid nemt at rette op på, hvis folk de har permanent det derhjemme og afbladet det eller farvet det selv. Jeg har haft det piger inde, der har fået det farvet rødhåret derhjemme, og er det permanent, og så vil tilbage og være lyshåret. Det er ikke lige noget, man bare gør. Så der har virkelig været noget, hvor man har sagt, altså, tag det af med maskinen. Det. Så det er altså bedst, hvis man skal have permanent hår eller sådan noget lignende, at gå til frisøren? Ja, vi er fagmænd. Ja. Spørg frisøren, hvilken shampoo, der passer til dit hår. Undgå at vaske håret hver dag. Spar på stylingprodukterne og de kemiske hårfarvningsmidler. Giv dit hår en kur i ny og næ. Fyndtør ikke ved for høj varme. Massør hovedbunden hver dag. Spis sund kost og drik rigeligt med vand.